Hej, og velkommen tilbage endnu en gang til episode 5, må det være nu efterhånden. Vi skal med sandheden spille endnu en kamp, sjovt nok jo. Og ja, det er allerede anden kamp igen, så jeg nærmer mig kraftigere startopstilling, kan man sige. Så lad os prøve at se, hvordan det går ude mod Fortuna Düsseldorf. Har de nogle flotte trøjer, de har to? De kan få lov til at spille i røde. Jeg er næsten 73 nu. 73 rated, så... Hvor power det, man, det ser blot ud. Det er meget flot stadion, de har egentlig, Sanderson Park. Det er flot og flot, jeg ved ikke, men det er udmærket flot stadion, synes jeg faktisk. Jeg kan godt lide loftet, den måde, det hælder hen på i sådan en kuppel nærmest, man skal sige. Udmærket stadion, synes jeg. Det ser meget flot ud. Ej, jeg kan se mig selv. Ej, jeg står lige der, jeg skal kigge bolden op. Og Arnold er der. Fedt. Giv den ned til Arnold, Draxler, giv den. Nej, Arnold havde sagt, nu skal du høfte. Godt det der. Godt Knotje, eller hvad fanden er det, du hedder. Jeg skal ikke bare kalde ham Knotje. Det er meget nemmere at komme ud af. Jeg skal også kalde ham Knokke. 4-2-3-1. That was not how you were supposed to put it to mig. Ja, selvfølgelig ligger den i midt del der. Dagsler. Dommer, nu må du fandme give mig et frispark eller et eller andet, altså. Jeg synes, det er unfair, det her. Kom nu, hold nu op med det. En ventile plader der, altså. Scheisse, den lorte post, altså. Jeg hader stolper. Der er kun én ting, jeg havde med en stolper, og det... Hvad hedder det? Overlæggeren. Eller en træls måde, man laver psykopatredninger. Ej, hvad sker der for, at jeg har ramt stolpen så mange gange indtil videre? Altså ikke lige i den her kamp, men generelt. Men så rammer stolpen sindssygt meget i år i FIFA. Det er meget frustrerende, synes jeg. Jeg vandt da et hovedstød med gerne. Aggression plus 1, jo. Pause. Jeg var lige bange for, at jeg lavede noget dumt. Scheisse også, altså hvad sker der, for vi bare ikke kan score? Det er sindssygt irriterende, at vi scorer så lidt mål, synes jeg. Ud med bolle og ind med en eller anden... Og så skal den ellers bare væk, kan jeg se. Scheisse, jeg kunne ikke nå lige at få den helt udenom der. Scheisse! Hold nu kæft med, at jeg siger, at jeg ikke må skyde din store dille. Nå, så bliver jeg taget ud nu. Nummer 32. Oscar Sau... Hvem fanden er Oscar Sauada? What is this shit? Nu må I fandme holde. Jeg synes godt nok, det er en mærkelig måde, de spiller. Hvor spiller han så henne lige pludselig? Okay, han er rent faktisk en af strikerne K. Så det giver rent faktisk mening, men fair nok. Offside, bare en smule. Godt det der. Jeg skal lige spille hen. Er der ikke en af den lige kommet? Åh nej. Gud nej. Scheisse, vi skal bare ikke tabe til Düsseldorf, det gider jeg ikke det der. Det pisse gider jeg ikke være med til. Væk med det lort.
Slut på et finale 0-0. Støbt skuffende, det der. Det er virkelig skuffende, synes jeg. Det er eddermændende skuffende, det der. Men altså, man kan se, at de andre spillere gjorde det heller, sikkert heller ikke særlig godt. Det, nej, det kan vi se. Ben og Savard fik lykkeregistreret noget på... Nej, det var ikke rigtigt det vilde, altså det var dårligt hele vejen rundt. Så det, ja... Man kan også have dårlige dage, jo. Og jeg synes, udenbart burde det stadigvæk også have vundet den, så... Så det... Som det ligger lige nu, kan vi se Wolfsburg, vi ligger på 7. pladsen lige nu. Vi har godt nok en kamp i hånden, kan man sige, så vi kaster rykket lidt op, men der er mange andre, der også der mangler at spille deres kamp, jo. Nu ligger landet sådan, at jeg har fået et transfertilbud fra FC Nürnberg, som vi kan se lige det pt. Ligger på 4. pladsen, og som højst synligt ender med at være med i nedrykningskampen i sidste ende, tror jeg. Men det er kun et år, så den tænker jeg, den tager vi. Så vi ser, at vi har den her påmindelse om, der, om låntilbud her. Men jeg tænker, at det passer meget godt på, at vi lige har en kamp, vi kan spille her i dag. Så vi kan lige tage en sidste kamp for Wolfsburg, inden vi skrider på det ene år her så afsted. Så vi kan lige se, om vi ikke lige kan hjælpe Wolfsburg med at vinde den sidste kamp. Vi skal altså spille mod nogen i sort trøje. Nu bliver vi nødt til det. Wolfsburg mod Stuttgart. Ej, de grønne. Juan Mor. Og vi må ikke starte med bolden. Nøbe. Montero. Scheisse. Det kunne være meget fedt at lige få lov til at få den der, synes jeg. Fuck, de spiller hurtigt, mand. Hvad sker der? Eller er det bare vores spillere, der er så dårlige? Jeg tror, det er sådan en kombination af det hele, at det er vores og dårlige deres, der er gode. Eller gode og knap så dårlige, skal vi ikke sige sådan. Nå, hvorfor... Hvad skal det til for? Jeg kommer til at bruge hele mit liv på at have nogen at vente på, stå og vente på den bold, synes jeg. Uff. Det var godt nok hurtigt, de kom til en chance, synes jeg. Det var det mest skræmmende øjeblik i lang tid. Dommer, nu må du også lige være lidt færre, synes jeg. Ja, selvfølgelig løber jeg lige præcis en spiller der i vejen, det er jo klart. Jamen, kan du ikke lægge den ordentligt, altså for satan? Yes. 5 ud af 5 mål. Whoop, whoop. Yeah, that's me. Det er sgu da meget godt, det der. Det er sgu da meget godt. Yeah. Jeg fik plus, eller jeg så engang, at det var, jeg fik plus. Jeg så bare, at ja, det var på grund af, at jeg scorede 5 mål. Det har også kun taget mig lidt, lige omkring et år, godt. Jeg har så også været skadet 20 måneder, så... Vil sige, den kan jeg godt leve med, at der er en grund til, at jeg har gjort det, kan man sige. Lorte lange ræk, kan du så komme ud af det mål og gå væk med dig? What? Han rødte den sgu da, mand. Nu må det ikke fandme holde. Det har været en meget lige kamp, faktisk, synes jeg. Det lykkedes så også at score et mål, som det ikke lykkedes til dem. Så vi har så også et straffe, som der blev brændt af en mærkelig grund. Fordi jeg ikke fik lov til at skyde. Ikke jeg nødvendigvis har scoret, men jeg vil ja, ikke ramme stolpen, tror jeg. Jeg plejer ikke at ramme træværket. Jeg plejer altid at skyde forbi, eller hvad hedder det, på score, eller på målmanden, eller score. Det er sjældent, at jeg rammer træværket, synes jeg. I hvert fald på straffe. Men ja, jeg har ramt træværket meget indtil videre i den her karriere, så synes jeg i hvert fald. Så det kan det være, at jeg også begynder at gøre det på straffe fra nu af. Kom nu, Louis. Giv mig nu den bold. Nej. Jamen altså, for Sjøland også. Offside alligevel. Men igen, endnu et, der skal altså scores på den, selvom jeg er offside. For fuck's sake. Det er bare, man kan bare se, hvor meget mere offensivt, eller hvad skal man kalde det, hvor meget mere de presser på. En vores spiller gør også. Dante, nej. Dante, gå væk med det hår. Du kan ikke finde, tydeligvis ikke kunne ramme en bold med det hår, jo. Så, clear den. Godt, det der. Ej, scheisse. Åh, lad nu være. Windows
Dæk. Dæk blev der sagt. Sådan der. Kom nu lige. Men de spiller godt nok også offensivt, de vil have det mål der. De vil ikke give op, så det er også meget til fordel for os, kan man sige. Nu er jeg så ikke så hurtig nu, men... Kæft, det er en god redning, det der. Det er så også lidt til fordel for os, kan man sige, at de godt vil spille det mere offensivt. For det giver os trods alt... Åh, det er godt! Kom nu, drenge! Der er 20 minutter tilbage, kom nu! Og nej, vi skal ikke have Bender, det gider jeg ikke. No Bender, så lavet det her. Sjøløk, kom så. Gent, han går væk. Store del. Scheisse! Kom nu, pres nu! Jeg skal få se den der, vi skal bare presse på, så har vi fået den bold 1000 gange nu og vundet 1000 gange. Det er simpelthen så passivt det der. Det er ikke engang sådan noget passivt på den fornuftige måde, hvor man ja, bare står og forsvarer en sejr, eller den halvdelen tiden, så er det bare passivt uden grund. Nu siger nu fører vi sig tilfældigvis i dag, men... Der har eddermand været mange gange, hvor det har været passivt helt uden grund. Scheisse! Nå, jeg nåede at komme op og røre bolden om igen. Så bare op med den igen. Præcis. What a fucking volley. Kæft et skud, mand. Hold nu kæft, mand. The fuck? Holy fucking hell. Kæft, det er godt langskud. Den blinker rør engang nogen. Den flyver bare hele vejen uden om alting. Den knækker ikke stort set ikke eller noget. Den flyver bare lige ud. Den hænger bare stille i luften der så ud. Ej, det er godt lavet der. Og så lige ud og køste kameraet lidt. Og så lige bare stå med helt lukket øjne. Ej, hvor er det vigtigt det der. Kæft, hvor det konge det der. Det giver forhåbentlig man of the match. Jeg håber, at det gør. Det skulle da gerne, vil jeg sige. Men du skulle nødt til at tage bolden, jo. Godt, det der skulle jeg selv have fandt ud af. Næsten spiller faktisk meget godt ham her gutten her. Indtil det punkt der. Åh, yes! 2-0 sejr på 2 mål af mig, og så skal jeg til at skride afsted nu til Nürnberg. Vi ses, drenge. Det er præcis, hvad jeg går glip af ved at låne mig ud, det der. Smidighed plus 1. Boldkontrol plus 1. Det var ikke jo. Spring plus 1. Sprinthastighed plus 1. Lange indkast. Ej, yay. Styrke plus 1. Jamen for satan, mand. Jeg blev kraftig. Flugtning. Ej, hvad sker der altså? Drenge, det er acceleration plus 1. Ej, hvor er I søde. Smidighed. Ej, hvor er I fint. Søde vimmer. Ej, nu må I holde. Hvor er det alt, det er alt for meget. Udholdenhed. Ej, nu holder I fandme. Angrebsplacering. Ej, for satan, mand. Ah, så gik den heller ikke længere. Det er altså et godt mål, det der, synes jeg. Hvordan er den deroppe? 77-20 minutter. Jo. Rønmår 8,8 rating. Det må også være man of the match, kan man sige. Det bør det være. Det synes jeg i hvert fald, det bør være. Skal vi ikke bare lige hurtigt tænke? En lille hurtig træning på det, de selv gik og lavede sidst. Og så ellers tage at sige, at vi skrider til Nürnberg. Tænker de, at måske lidt bedre træningsfaciliteter, de har her, så de skulle lige udnytte lidt og tage lidt af deres faciliteter lige bruge. Påmindelse om lånetilbud. Accepteret tilbud fra Nürnberg. Vi ses. Fed underskrift. Rønnor ankommer på låneophold. Velkommen til holdet. Jeg håber, at du hurtigt finder dig ret af noget i dit ophold her. Via henvisning nedenfor kan du se, hvad vi forventer dig i denne sæson. Hvad forventer I? Læg op til mindst 5 mål. Kæft, jeg gider ikke lægge op til mål. Så har vi din gennemsnitlige vurdering 6. Det kommer an på, hvordan I spiller. Jeg forventer, at du scorer mindst 7 mål. Det kommer igen an på, hvordan I spiller. Scoringsprocent på mindst 10%, det bør være muligt. That should be muligt, synes jeg. Så lige nu er Wolfsburg faktisk lige over Nürnberg. Det er sgu da meget godt, kan man sige. Central leje, må jeg lige få lov til at træne igen i dag. Det synes jeg, det er lige, vi skal. Og her skal jeg selv... Lad os lige hurtigt tage en træning, så. Hvad har vi? Chanceskabelse. Og lad os prøve den.
Det lyder spændende. Driblebanen, jeg tænker, vi tager den svært. Eller knap så nemme. Har vi andre spændende, så kan vi lige starte med dødbolde. Frispark, assist. Frispark, nej. Nej, afleveringer. Præcis afleveringer, det lyder spændende. Afleveringer har vi noget mere. Må vi lave noget mere under afleveringer? Nej. Forsvarsspil. Taklinger, glidende taklinger og stående taklinger. Det er lige nu for mig. Det må vi heller ikke. Hvad må vi så nu, om jeg må spørge? Jeg interesserer mig ikke for de frispark for satan, altså. Nå. Vi skal løbe mig et absolut trins frispark. Jeg simulerer bare lige. Jeg gider ikke lige her. Jeg gider ikke gøre det lige, når det er for hårdt. Åh, tre dumpede. Det var ikke en god træning. Nå, skide værd med det. Jeg cutter i hvert fald episoden her. Vi tager til Nürnberg nu. Og så ser vi, hvor vi så kommer videre derfra, om hvor meget spiltid vi får og så videre. Og om vi vinder nogle kampe og det hele. Så ja, vi ses i hvert fald i næste video.